So, ich werde mir oder Heulintensität zurückgeführt haben, den also lieber Kerst ab, den guten Umfang rein. Okay, so nur jetzt 20-40% ned på puls. Okay, så stille og roligt, min puls kom ned igen, så er det bare at gentage. Det er bare det. Simpelt. Hvad har det taget? 8 minutter. 3 gange om ugen. Er det overvægtigt? Sundhedseffekter. Normalvægtigt også. Sundhedseffekter. Så. Det er bare at gøre det. Simpelt. Vi ses.